nobody for my own. I'm so lonely. Hallo? Gør det ikke det, undskyld! Skrid med dig, lille knold! Hvem snakker du med? Ja, men der er sikkert hans familie nede fra Sjæle. Nå, du er dum. Ja, hvad fanden? Hvad glor du på? Sig mig, har vi ikke nogen lærer? Nej, vi har aflyst. Hvad, jeg synes også ikke din våde drøm, eller hvad? Hvad snakker du om? Undskyld, snuske. Hvad siger du til det? Spiller du smart? Du er fandme ikke mere. Åbn nu. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Fuck, hvor var det bare sejt, da du lavede mod Emma Trikotag. Det ved jeg godt. Jeg svæver din love. Seriøst, det er. Hvor er tudfjæset? Der kommer sursen. Hold dig ude at græde. Yes! Er det nogen, der vil være oppe i kiosken? Ja, jeg er frisk, mand. Nej, jeg kan ikke se. Jeg har en anden aftale. Ja, okay. Okay, ses. Ses du. Det ved jeg ikke. Det er sgu da Bak. Bak? Er ham musikeren? Jeg kender ikke sådan noget, det er derfor, han laver musik. Hvis I siger sådan noget, så snakker jeg. Det var bare for dig, for den gang. Bare kom. Kom, skriv her! Jeg banker jer i morgen! Eugene, hvorfor fanden griner de? Ja, hvorfor griner de, Eugene? Det ved jeg ikke. Okay. Undskyld, piger. Hvorfor er det ikke griner? Spørg dog, Eugene. Okay.
Hvorfor er det, de griner? Jeg ved det ikke. Det ved du vist godt. Hvorfor er det, de griner? Hold nu kæft! Bland jer udenom, mand! Ej, helt seriøst, hvorfor er det, de griner? Okay, måske prøv at spille lidt. Ej, hvor er Det er lidt fejl. Hold lige kæft, din lille tvær, mand! Det er okay. Hvad? Går du til ballet? Ja, har det et problem. Hallo, fint. Skrid med dig. Du er ikke med i banden mere. Skrid fra mit bror. Fint! Taber. Idiot. Sværg! Det var bare godt sagt, så plads. Hvad skal jeg for jer? Bag. Rosine, jeg synes, det er okay, du går til ballet. Ja. Hvad laver han? Ballet, dreng. Ja, jeg går til ballet. Har I et problem? Hvor melder man til ballet henne? Tag respekt for 50'erne her. How is it?